Ring, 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 ring. Nej, ikke den mobil igen. Den mobil ringer der også altid. Hvordan skal jeg dog tage den her mobil? Er der nogen, der ved, hvordan jeg skal tage denne her? Ring, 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 ring. Hallo? Ja. Hej, det er Mia over fra Fålfarmen. Følfarmen. Hvad så med sådan? Kan du mit gule følge i går? Har den det okay? Ja, den har det helt fint, Mason. Men er der andet, du kunne tænke dig at vide? Nej, får den mad og vand? Ja, den har lige været til dyrlæge. Og Sofie siger, at den har det fint. Nå, det var da godt. Vi ses. Bio. Nu må jeg da gå herop. Smuset henne. Jeg troede lige, der var noget smoothie her. Jeg kunne tænke mig. Der er ikke noget smoothie her. Jeg har lige bestilt noget smoothie, og der er jo slet ikke noget her. Hvor bliver det smoothie dog ikke? Mia, er det dig? Mig? Nej, jeg har ikke. Nej, siger Mia, det er ikke mig. Ja. Er det ikke mig? Jeg har altså ikke prøvet i dag. Har du ikke prøvet det? Nej da. Hvad skulle jeg ellers have? Har du prøvet det? Nej. Matron. Nej, jeg har ikke prøvet det. Hvem var det så? Var det dig, Stephanie, der har prøvet det? Nej, det er jeg heller ikke. Hvad var du, Andrea? Nej, jeg prøvede det heller ikke. Hvorfor dog ikke prøve dig, venner? Jeg forstår det ikke. Hvor bliver det mad af, der skulle være her? Har jo ikke noget. Ja, Stephanie, hvad? Hvad sker der, Steff? Ikke ret meget spændende her. Sker der virkelig ikke mere end det, Mason? Nej, Steff, der sker ikke vildt. Det sker altså ikke vildt meget, siger han. Siger jeg, der sker ikke så meget her. Er det kedeligt her, Mason? Nej, slet ikke, Stephanie. Men hvor bliver det banan? Hvor bliver den ananasmousse af? Jeg har bestilt. Har du da bestilt en ananasmousse? Ja, jeg har. Hvor bliver den af? Det ved jeg ikke. Jeg skal lige høre noget. Jeg er så god til at spille musik. Woohoo! Black City. Wow. Derovre. Ja. Hej. Det er mig, Mia. Kan I se mig? Kan I se mig? Nej. Og det er venskabshuset. Hallo? Kan I se os? Kan I se os? Nej, helt utydelige herovre fra feriecenteret. Er vi utydelige? Helt herovre fra feriecenteret. Hvor Stephanie og Mason hygger sig. Ja,